til min helt nye kanal, Ymerky. Og jeg ved godt, at min baggrund ser lidt kedelig ud lige nu. Der sidder måske en om bagved. Og jeg ser lidt fucking kedelig ud, ikke? Men i næste video kommer der en pack-åbning. Helt vildt. Med nogle nye ting til min baggrund og til mig. Men jeg tænker bare, lad os gå i gang. Og lad os se den her video med de 10 farligste kvinder i verden. By the way, det er min første video på min YouTube-kanal. Det kunne jeg nok også godt finde ud af, når jeg har lavet en helt ny kanal. Yes. Lad os komme videre. Vanish pletfjerner. Du behøver hverken... Fuck! Hvordan reklamer? Menneskefuld Vanish fjernes pletter nemt og skånsomt. Og det skal måske investere i det der. Og et hurtigt 30-minutters program. Okay, 2 sekunder. Vaskemiddel alene sjældent er nok. Hvem er den der hottie der? Prøv Vanish. Skal du på sommerferie sydpå? Start ferien med en sejltur. Og nyd pausen For hvor kan I ske? hinanden. Og mad til enhver smag. Så Jeg skal måske investere i... imens. I må lige donere til mig, så jeg kan investere i YouTube Premium. Og kom afsted fra kun 2,99. Kun 2,99? Men hun kunne være lidt ligesom Bonnie og Clyde. Hov. Velkommen til en Tak. tænkehatten video. Ej, I dag tænkehatten. tager vi kig på de 10 farligste kvinder i verden. Okay, 10 farligste kvinder i verden. Jeg er allerede rimelig bange for kvinder, så jeg ved ikke, hvor godt det her lige bliver. Og by the way, burde min mor så ikke være på den her? Yes, lad os komme videre. Joanna Nummer 10. Dennehy er en seriemorder fra England, som begik Jeg kan godt lide den der tungepiercing, hun har der. 3 drab på 3 forskellige mænd tilbage i 2013. Selve mordene blev kaldt Peterborough grøftmordene, da Joanna Grøftmordene? valgte at beligende i grøfter uden for Peterborough. Joanna valgte primært sin Det er måske lidt voldsomt med en kniv i hånden der. ofre ud fra køn. Hun forklarede, at hun ikke ønskede at dræbe kvinder, og slet ikke kvinder med børn. Okay, det der det er rimelig sexistisk. At hun kun dræber mænd, ikke kvinder. Forstår I, hvad jeg mener? Spyt ud her. Hendes mål tilbage i marts 2013 var at dræbe 9 mænd, som kunne være lidt ligesom Bonnie og Clyde. Bonnie og Joanna Clyde. Dennehy forklarede en psykiater, at hun stak mændene med kniv og slog Psykiater, dem ihjel, det fordi går jeg var også selv til. Sjovt. Efter hun havde dræbt sin første offer, Eileen Carol Wuornos var en amerikansk seriemorder, som blev berygtet for at være Tak. en af de farligste kvindelige seriemordere. Eileen voksede op på sin Fuck, de bedste der øjne, det er dæmoner i det der. en forfærdelig opvækst. Hun er alien! Eileen voksede op på sine bedsteforældre, og hun havde en forfærdelig opvækst af mordere. Eileen voksede op på sine bedsteforældre, og hun havde en forfærdelig opvækst. På de ting over, hun er alien. Og ligner en alien i ansigtet. Hvorfor bliver det, når jeg gør det med fingrene? Fuck! Hun blev seksuelt misbrugt af sin bedstefar, Det blev jeg også. og hendes bedstemor var en fuldtids alkoholiker. I en alder af kun 14 år blev hun gravid, og blev kort efter sin fødsel smidt ud af sine bedsteforældres hjem. Barnet blev bortadopteret, og de næste mange bliver år også var snart- meget kaotiske. Jeg bliver også snart smidt ud af mit hjem, hvis jeg ikke tjener nogle penge på det her YouTube, så... Jeg har ikke haft noget arbejde, siden jeg blev født. Og fyldt med ballade for hende. Eileen fik et meget intenst romantisk forhold til en kvinde ved navn Tyria Moore. Er hun lesbisk? Yes, vi skipper lige videre til næste så. Anholdt for hele 2000 Texas, og Sådan hendes der. far døde, da hun kun var 4 år gammel. Og Jeg derefter skal blev lige høre Bonnie igen. Parker blev født i Texas, og Bunny. Har. Kanin. Bunny. hendes far døde, da hun kun var 4 år gammel. Og derefter flyttede hendes mor med Bonnie og hendes søskende til Dallas. Bonnie mødte en mand, som hun forelskede sig i ved navn Okay, Carl. godt. Det kan vi ikke Hun lide. var faktisk allerede gift med en anden mand. Eller må man og sige sad det på fængslet for 2 sekunder. Skriv lige i kommentarerne, om man må sige sådan noget på YouTube. Så ved jeg det til næste gang. røveri. Så vil jeg gerne lige lave et input her. Husk lige at like og subscribe. Bonnie vil 100% have gjort det, hvis hun havde YouTube dengang. Like og subscribe! Det var lidt voldsomt. Men deres forhold var på sin vis afsluttet. Clyde var 21 år og ugift, og kort tid efter de mødte hinanden, blev han arresteret for biltyveri og kom i fængsel. Dog lykkedes det ham at flygte med hjælp fra Bonnie, som havde smuglet et skydevåben ind i fængslet. Hun er til blind!
føles det at være blind. Han blev dog fanget og sendt tilbage bag tremmer. I 1932 blev han løsladt på prøve, og han fandt igen Bonnie, og sammen levede de... Okay, det er lidt voldsomt, det der. Hun står og sigter på ham med en shotgun. Nå ja, det var også de 10 farligste kvinder. Er det bare fordi en kvinde har en shotgun, at hun er en af de farligste kvinder? Det vil jeg kalde sexisme. Stop det! Et liv fyldt med røverier, kærlighed og mord. Bonnie og Clyde røvede banker og plyndrede butikker i Texas, mens de levede Sådan en vil jeg også gerne have. livet på flugt. Fik de også dræbt flere politibetjente og civile borgere. Bonnie og Clyde døde i 1934 som meget unge, da de blev skudt af politiet i et bagholdsangreb. Den her tår, den er for Bonnie og sexisme i verden. Og politiskyderi mod sexisme. Lad os se videre. Nu burde det være klart. Kristen Gilbert blev født tilbage i 1967. Allerede i hendes teenageår bød familien Hvorfor hedder hun et drengenavn? Jeg troede det var de 10 farligste kvinder. Ikke de 9 farligste kvinder af en mand. Kristen Gilbert er et mandenavn tydeligvis. Men lad os se videre. Tænkehatten tager tydeligvis bare fejl. og venner mærke i, at Kristen var blevet lidt af en løsløgner. Senere udviklede hun også en tendens til at tro med selvmord eller forfalske selvmordsforsøg Lad være med at tro med selvmord. for at manipulere andre. Hun startede på college i 1986, men efter endnu et falsk selvmordsforsøg blev hun sendt til psykiatrisk behandling. Hun endte dog med at klare sin uddannelse, og senere fik hun et job som sygeplejerske på et veteranhospital. De andre sygeplejersker Et veteranhospital. Veteranhospital. Hvorfor er der et hospital for biler? Just saying. Han tog imod uønskede spædbørn for en sum penge, og i nogle tilfælde fandt et nyt og godt hjem til dem. I starten passede Amelia på de børn, hun tog imod, men med tiden begyndte flere af babyerne at dø. Amelia det er simpelthen for kedeligt, det her pis. Ja, jeg takker altså af for nu. Derefter flyttede hun i Stop! 1981 hjem til Stop! Ja, tak. Jeg vil sige tak for at se med i min første video. Jeg kan simpelthen ikke se det her pis mere. For det første, der var sexisme i videoen. Politivold mod en kvinde. Bare fordi hun har begået mord. Jeg kan simpelthen ikke se det her mere. Det er fucking noget lort! Jeg siger mange tak for at se med. Like og subscribe, hvis I gerne vil. Eller I skal, ellers kommer jeg efter jer. Ses i næste video. Høj, kyllinger.